Ole Fogh Christiansen, et nederlag i første hjemmeværende kamp. Hvad var det for en kamp, synes du? Nogen vil sige, at det var game of two halves, så jeg sagde, som de siger på engelsk, og der kom der lidt islandsk ind i det også. Vi synes, at de første alder, der var vi halvdelen lidt bagefter, og tænkte for meget baglæns i stedet for, at både i vores presspil, men også i spillet med bolden, at kigge lidt mere fremad og få spillet op i fødderne på vores angriber. Lidt for lavt tempo for min smag. I anden halvleg blev det meget, meget bedre. God reaktion fra spillerne. Vi snakker om det i pausen, at komme ud med anden energi og spille lidt mere, sådan at vi spiller en anden god og tænke lidt mere fremadrettet. Synes det er også et spørgsmål om marginaler, vi får udlignet, der havde man det på fornemmelsen, at det ville blive en anden kamp. Men sådan, selvfølgelig skuffet, at vi ikke får noget ud af kampen, men responsen i anden halvleg og den måde, vi kom ud og spiller anden halvleg, er jeg tilfreds med.